Når jeg skal sy et ærme på, er det vigtigt, at jeg får sat ærmet på først med knappenåle, så det passer til bredden på mit ærmegab. Her har jeg fundet halvdelen af bredden på ærmet, sat en knappenål, og den skal jeg så have markeret og sat op på min skuldersøm på det øverste her. Og jeg sætter den på, så den ligesom er vrang mod vrang. Og så har jeg her, hvor min ærmesøm er, og jeg har min sidesøm, og det markerer jeg også, og sætter dem oven på hinanden. Så ved jeg, at det er der, det skal passes til. Hvis man synes, at man er usikker på, om det hele det passer, så tager man og lægger halvdelen af nu det her, den her ene side af ærmet, der vender foran, får det lige markeret og sagt, nu ligger det fint her, og det passer med benen, så sætter jeg en knappenål i her, for jeg ved, så passer det. Og det kan jeg også gøre over i den anden side. Og på den måde sørger man for at få hele vidden af ærmet sat ind, så det passer præcist med ærmegabet. Nu skal jeg så til at sy på. Og jeg har ladt en tråd være, da jeg lukkede mit ærme af, og det er den, jeg vil starte med at sy med. Nu tager jeg lige første nål ud her, for jeg ved, at jeg skal sy hernede fra starten af, og så kan jeg ikke komme ind, hvis ikke jeg har taget nålen ud. Når jeg nu skal sy i selve ærmegabet, så syr jeg inden for min yderste kantmaske. Og når jeg syr på ærmet, så syr jeg ind omkring en hel maske. Så nu starter jeg hernede og syr ligesom 2 rækker inden for den yderste maske i ærmegabet. Og over på mit ærme, der går jeg ned og syr i det, der svarer til et V, en hel maske. Så går jeg tilbage, hvor nålen sidst kom op, og syr igen det, der svarer til enten en knude, hvis man har strikket knudekant, eller det, der svarer til 2 strikkede pinde. Herover går jeg over til næste V og syr ned. Så er det vigtigt at stramme til. Jeg går ned igen, hvor jeg sidst kom op og syr det, der svarer til 2 strikkede pinde. Går over og syr igen en maske. Hvis jeg synes, at det er ikke sikkert, at det her det kan komme til at passe, så kan jeg gøre det, at jeg kan enten sy i en halv maske på ærmet, hvis jeg synes, at jeg får svært ved at få det til at holde. Herover der syr jeg stadigvæk i 2. Men her kunne jeg gå ned og sige, nu syr jeg kun en halv maske. Det er vigtigt at ikke tage knappenålen ud, før man har syet hen til det stykke. For ellers kan man lige pludselig komme til at rykke hele ærmegabet. Nu syr jeg igen kun lige en halv maske her, for at være sikker på, at det passer.
kan jeg måske godt lige være i tvivl om jeg nu har fået mit ærmegab til at blive for kort i forhold til ærmet. Det jeg så kan gøre herover, det er, at jeg kan nøjes med at sy en række ned i stedet for 2. Og nu syr jeg også en maske herover. Så får jeg ligesom passet tingene til igen. Så vil jeg være nede med min nål, og nu kan jeg så godt pille den ud. Hvis I ser på kanten på ærmet, så vil I også kunne se, hvis nu jeg vender den om, og I kan se den rigtige strikkeretning, at så får jeg nummer 2 maske, fordi min kantmaske, den er jo skjult inde i sømmen, men så får jeg den til at ligge helt fint op ad selve ærmet. Og det er det resultat, vi gerne vil nå frem til. Nu har jeg så syet mit ærme på hele vejen rundt. Tager tråden om på vrangsiden af arbejdet og hæfter den til sidst. Og så vil I kunne se her, at jeg har syet det på, så jeg har nummer 2 maske på ryggen her, hele vejen op ved siden af mit ærme. Og det man så faktisk kan se heroppe på skulderen, det er, at når vi kommer op på skuldersømmen, når vi så her, som her er syet sammen med maskesting, så er masken forskudt en halv maske. Så det vil sige, at den forskydning kan man lige se der. Det er altså det, man må leve med. Men hvis I så ser på forstykket, så har jeg her også den yderste maske, eller den næst yderste maske, liggende lige ved siden af min ærme. Det er sådan, man syr et ærme på.